Jeg hedder Alexander Q. Hansen, og nu vil jeg vise jer lidt Minecraft, så kig med, hvis I har lyst. Og ja, jeg går lige ind og starter den nu. Det havde jeg ikke lige fået gjort, det havde jeg lige tænkt på, så ja. Den skal lige load først, og jeg kommer nok til at lave videoer i hvert fald hver fredag. Hvis der er nogen, der har lyst til at kigge med, og det kan godt være, at jeg ikke har den nyeste opdatering, men det går. Ja, og jeg spiller nu mest også fordi jeg rigtig godt kan lide at spille det, og fordi jeg bare synes det er sjovt, og hvis I ikke har set Robin Samse, nogle af Robin Samses videoer, så synes jeg, at I skal gå ind og kigge på dem, fordi det er der, hvor jeg har lært alt, hvad jeg ved fra. Så ja. Og jeg prøver også at ligesom lave mine videoer, fordi at ligesom til at gøre sådan, så alle mulige andre som der sidder og ser mine videoer, kan lære lidt om, hvordan jeg spiller Minecraft. Men jeg gør det også mest fordi jeg selv synes, det er mega sjovt. Så lader vi den lige tænke. Og jeg er nok ikke lige så OP som alle de andre, men jeg spiller på normal, og ja. Og så kan vi kalde den for god. Nå ja, vi kalder den bare for G. Det er fint nok. Game mode er survival. Og ja. Ja, så venter vi lige. Det tager nok lidt tid. Min computer er ikke den nyeste i verden, så ja. Men det fungerer da. Ja, vi venter. Så tror jeg, den er ved at være der. Nogle gange sker det også, når man lige bliver nødt til at starte om på verden. Så ja. Men nu er jeg så kommet ind i verden her. Og det lagger en lille smule i starten. Det er faktisk okay meget, det lagger. Og ja, mit skin, altså det her. Så ja, nu vil jeg gå i gang med at vise noget Minecraft. Altså, det første, som man nok skal gøre, det er nok altid at hugge noget træ. For hvis man ikke har træ, kan man ikke gøre noget overhovedet næsten. Så jeg plejer altid at gøre sådan, så at jeg hugger noget træ, og så og så bygger jeg en crafting bench, og så lidt udstyr og sådan lidt, så man ligesom er godt i gang. Og så finder man sig altid, og så kommer huset og alt det armor og sådan noget altid af sig selv. Så har vi en crafting bench, nogle sticks, crafting bench, så laver vi en pinky axe, det er bare noget jeg kalder dem, og jeg plejer altid sådan lige at starte med og altid bare sådan lige inden jeg begynder at lave alt for mange af de her chokoladesvær, så går jeg lige ned og tager lidt sten, fordi de chokoladesvær, dem gider jeg bare ikke, de er bare ikke gode nok, synes jeg. Skal have noget bedre end chokoladesvær. Så jeg hugger lige noget sten her, og jeg plejer omkring samle 20 stykker. Der var en grotte. Der kan vi altid lige gå noget bagefter. Nu skal vi bare have en lille smule sten. Der er faktisk allerede noget jern lige der. Det er en rigtig god start. Så går vi lige op her. Ja, så tager vi her. Og så går vi lige ind og laver en jernpickaxe, en jernskov. Et jernsværd, og så en jernøkse. Så kunne det være det. Sådan en der, og sådan en der. Sværd. Sådan en her, og så her. Så har vi også en lille økse. Så skal vi lige lægge den der. Så. Og lige inden jeg går ned i mine, vil jeg nok lige hugge træ mere, fordi hvis man ikke har træ med, så har man nok et problem. Og som sagt vil jeg nok komme til at lave mit hus ud af det her slags træ her. Fordi jeg har allerede nok tænkt mig at bo her i ørkenen, kan jeg så allerede sige. Det er ikke sikkert, men altså måske. Og jeg får lige noget, eller jeg driver lige nogle får. Også bare lige så jeg kan få lidt XP, men altså så hvis det bliver nat, så jeg ikke lige bare bliver waved til zombier lige med samme.
så er jeg lige i god form, eller hvad man siger i forhold til spillet. Så også lige en kylling. Så. Så går vi til det der hul igen. Så jeg så lige kan finde det selvfølgelig. Hvor var det nu det var? Kom her, kylling! Ja, yeah, sådan. Jeg kan virkelig ikke huske, hvor jeg gjorde det, hvor jeg lavede det der hul henne. Nå. Hvis jeg ikke lige kan finde det nu, så må jeg nok hellere bare komme videre. Nej, jo her. Nej, jo. Så går vi lige ned i den her grotte her. Det er altså også godt at få sådan noget jern. Det kan godt være, at det bliver lidt mørkt, men jeg skal bare lige finde noget kul. Så skal lige lave nogle fakler. Det er en dyb cave, den her. Nå, jeg tror lige, jeg gør noget andet. Crafting window der. Her, så her. Og hvis I ikke vidste det, så kan man godt lave, et kul. Sådan noget trækul ud af almindeligt træ. Det må bare ikke være planker, fordi så fungerer det ikke. Så skal lige sætte sådan en der. Vi så tager sådan en her. Og sådan en der. Og så skal det bare lige stå bare en enkelt, for så tager jeg det første kul ligger herover. Sådan har jeg næsten altid spillet med det. Det er sådan meget nemt og dejligt og rimelig hurtigt. Her. Jeg glæder mig til at komme derned. Lige se heroppe imens. Der er også noget kul her. Og I må undskylde, hvis I ikke lige kan se. Det kan jeg lige lave lidt om på. Så mens vi lige står og hugger noget kul, så lige når vi har hugget det her, når jeg lige har hugget det her, så går jeg lige over til min crafting bench og lige ser, hvad jeg har fået lavet derovre. Så ja, det her det er jo selvfølgelig altid den kedelige del af det. Det er sådan altid næsten starten, hvor man bare, hvor man ikke har noget hus endnu. Sådan. Så jeg vil lige gå op igen. Det var her. Og herovre vist udgangen. Og der er også noget jern. Det var her, hvor jeg kom fra. Der er lige noget jern lige her. Jern er altid godt, fordi man skal meget hurtigt få udstyr. Altså synes jeg. Det vil jeg også bare råde jer andre til, sådan der sidder og ser mine videoer. Altid få noget jern eller noget læder, så I kan lave bare noget udstyr i starten. Det behøver ikke være det bedste udstyr, men bare lav noget udstyr. Det er et rigtig godt råd. Og det har jeg også altid selv brugt, så ja. Så har vi kullene her. Nu har vi jo selvfølgelig også lige fået nogle af de andre kul. Så laver vi lige sådan her. Men de her kul, dem bruger jeg først, fordi de er ikke så gode. Altså selvfølgelig det samme, men der er nogle ting, som man kan lave med den ene slags, som man ikke kan med den anden. Det er sådan lidt forskelligt. For eksempel de der trækul, dem mener jeg ikke, man kan lave, hvad det nu det hedder, man kan lave kulblokke af. Så vidt jeg husker, så ja. Mens de ting lige står der, så vil jeg lige gå herover igen. Jeg er ikke for langt væk for de der ting. Og heller ikke noget herinde. Så vil jeg lige gå over til de der ting igen. Og det første, som jeg laver, når jeg har nok, det er nok, at jeg laver en chestplate. Fordi det er sådan, den beskytter mest, og det er bare, sådan har jeg næsten altså altid gjort det. Så det er sådan lidt meget, hvad jeg selv har gjort. Men ja, I skal nok på noget Minecraft og se. Roligt, og når jeg har fået et hus og sådan noget, så skal vi nok også gå ud og se, hvad vi kan finde ude i den nye verden. Så imens der skal også lige
fået lavet noget mad. Det er nok også rimelig smart. Her så lige 2 stykker kul. Nu har jeg faktisk også nok til at lave en chestplate. Det er rimelig rart. Sådan en der. Så har jeg den. Så kan I se hernede, at hernede så at jeg ligesom har sådan lidt udstyr. Det giver 3, det er okay. Det er sådan det bedste man kan få af jernudstyr. Lige mens vi venter, så vil jeg lige noget træ, skulle jeg til at sige, men noget sten. Ja, så ja. Så I skal nok få noget Minecraft at se, så ja, det skal nok blive. Jeg lover, at der nok skal i hvert fald komme flere videoer, hvis altså I kan lide at se mine videoer. Så ja, det er bare sådan lidt lige nu der er det ikke så sjovt, men når jeg kommer sådan til 5. episode eller sådan noget, så vil jeg vil bygge et hus eller sådan andet eller 3. Og så vil det nok være lidt sjovere at sidde og se på, end bare at sidde og se mig, sådan der, ja, miner og, ja, bare lige i starten skal jeg vente sådan, med nok med at få et hus, sådan jeg har rimelig godt fyldt inventory, fordi så, ja, så er det nok nemmere og ligesom, ja, gør det hele, fordi så har man jo ligesom også kister, og bare roligt, jeg er ikke en sorteringsfreak i første omgang, men lige snart jeg begynder at få mange ting, så kan det altså godt være, at jeg sorterer mine ting, fordi det er sådan lidt rod og bøvl, hvis man bare sådan hele tiden, ja, at det bare hele tiden er rod og sådan noget i ens kister og sådan noget. Nu er det også ved at blive nat deroppe, kan jeg se heroppe. Så jeg vil lige lave noget dirt, så man sådan ikke dukker noget i hovedet på mig. Så er der lige noget kul derovre. Der venter jeg lige med at gå ned til, at jeg har manglet det her kul. Jeg skal også altid passe på med at hoppe. Det er nok også en rimelig dum idé. Fordi hvis man hopper meget, så mister man også meget hurtigt liv, og så, ja, så ender det jo med at gå galt, når man lige snart man først mister liv. Men der kan sagtens være zombie og creeper og sådan noget her nu, så det er også derfor, jeg er sådan lidt forsigtig. Jeg tror faktisk, at den her mine er okay stor igen. Den ser i hvert fald rimelig stor ud. Så. Ups. Ja. Så jeg håber godt nok, at I vil se med i fremtiden. I fremtidige videoer. Fordi jeg kan nemlig rigtig godt lide at sidde og lave sådan noget her. Og der er vist en cave lige der. Der er jern. Wow, der er allerede mega meget. Nå, hvordan kommer jeg derned? Det bliver nok spørgsmålet. Så tror jeg, vi går herover. Så gør vi lige sådan der. Og bare så vidt, den måde jeg sidder på, så jeg kan komme så langt ud, det er via shift, hvis der er nogen af jer, der ikke ved det. Hvis der er nogen, der sådan er rimelig meget nybegyndere, så er det shift, og den er rimelig brugbar, vil jeg så sige. Jeg bruger den rigtig meget, fordi ja, den er rigtig dejlig at bruge, hvis man er ved at for eksempel bygge en borg eller sådan noget, whatever. Så er den rigtig dejlig at bruge. Fordi den sådan, man kan gå så langt ud på en blok som overhovedet muligt. Så ja, de er rigtig dejlige. Ja, der var jeg finder diamanter og sådan noget. Måske. Det er i hvert fald et rigtig godt sted, jeg har fundet mig her. Så jeg mangler lige der jern. Så jeg lige kan få noget mere udstyr, lige en pickaxe. Så jeg lige kan mine det der redstone, jeg slår derop. Der er også lapis lazuli. Det er også godt. Laver lige med det samme, sådan en der picker, fordi jeg har 3 jernbar, så det er godt nok at 2 sticks. Sådan der. Og så kan jeg lige tage den her med igen. Men jeg kommer nok også til at bruge min mine stenøkse rimelig meget, fordi
at lige i starten, der synes jeg altid, at man skal spare. Så har vi sådan lige fået OK meget jern, så vil jeg nok lige komme til at spare rimelig OK meget. Fordi ja, som sagt, jern er brugbart i starten, faktisk rigtig meget endda. Jeg skal lige passe på, at jeg bliver ramt af det der lava der. Det er godt, det kommer ikke flyde ned her. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør med det der. Så slutningen der er der. Fuck! Det er tæt på. Så jeg kan stadigvæk lige gå over sådan der. Der er lidt solidt derovre også. Der er der. Ja, så I må skrive i kommentarerne, hvis der er noget, som I gerne vil have, at jeg laver om på, gør anderledes, fordi ja, så som sagt, så ændrer jeg det. Og hvis I også gerne vil have, at jeg spiller nogle adventure maps, måske Enderbend eller sådan noget, eller et eller andet, så må I også gerne skrive, hvis I kender nogle adventure maps, som I gerne vil have, at jeg skriver, eller som I gerne vil have, at jeg spiller, så skriv det lige, fordi jeg kender ikke særlig mange selv, så ja. Men Dimension Jumper 2, og måske også 1'eren, skal I nok ikke forvente, at jeg spiller. Men 2'eren, den er udelukket, fordi Dimension Jumper, der skal man være 2 til det. Og ja, det kommer nok bare ikke lige til at ske allerede nu. Så, men ja, jeg kommer også, der kommer også gæster her på kanalen, kan jeg allerede sige nu. Der kommer i hvert fald en, der hedder Sigurd, og han laver nok måske også sin egen kanal. Og så kommer der nok også en, der hedder Tobias, og en, der hedder Cornelius. Ja. Så dem har jeg ligesom budt på gæst allerede nu, fordi jeg ved, de er garvede spillere. Og dem kommer jeg til at få brug for, hvis jeg ligesom, det er nok dem, men jeg kommer nok også til at have andre gæster på kanalen, altså hvis jeg, ja, kommer der, og hvis det er, lige her i starten, mens at der nok ikke er så mange, der følger mig nu, så vil jeg gerne lave sådan, så at I kan på en server, så I godt kan komme ind og spille på, og så det bliver kun måske serveren. Og så også, at hvis der er nogen, der har lyst til at være med i nogle videoer, så kan I også bare måske skrive lige ned i kommentarerne. Så skal det være, det sker, men jeg kan ikke love det. Men der er rimelig stor chance for, at I så kommer med i en af mine videoer. Og der er et skelet der, kan jeg se. Den angriber vi lige. Så, det var sådan en der. Der er så mange ting, og den edderkop der, den skal jeg nok også lige passe på. Jeg er mega bange for, at den bare hopper på mig nu. Var det ikke? Jo, du er sur. Det er jo bare nat udenfor, så det er nok ikke så godt at gå lige nu. Fuck! Ja, så det er nok sådan lidt... Man kan allerede godt se, nu er det nat, fordi hvis det ikke er nat, så angriber edderkopper der ikke. Tak Creeper, fordi du lige viste mig det her. Men hvis det omvendt, hvis det er dag, så angriber edderkopper der ikke. Men hvis det er nat, så gør de. Ja, det er faktisk... Minecraft er jo det mest urealistiske spil, så... Men det går nok. Ja. Der er meget jern her, synes jeg. Som jeg siger jo, jern er altid godt. Jern. Brug jern til næsten alt. Alt. Og så check it, det gør måske også godt være, at jeg kommer til at spille det. Der er meget lille chance for det. Men altså, det kan godt være, at det pludselig sker. Så skal man også bruge jern rigtig meget, hvis der er. Og jeg har set noget check it. Der er en kribser. Den skadede rimelig meget, den der. Og jeg tror lige, det der XP var 2 øjne. Jeg tror lige, jeg venter her til min liv bare rimelig OK igen. Men skal jeg så lige få lavet noget jern. Jeg tror næsten, jeg har nok til at lave fuld armor nu. Ja, det er fint. Næsten nok til at lave fuld armor. Så sådan noget kød der.
Så er mit liv bare ok, men det er ikke den bedste i verden. Der er altså godt nok mange zombier og sådan noget, eller creeper hernede, synes jeg har ikke mange med. Der er nogen. Og der er guld her. Guld. Jeg har en rig starter. Hihihihi. Nu er der sådan noget kul. Og jeg synes altså også, man skal i starten tage noget kul, fordi hvis man ikke har kul, så er det nok også lidt svært på nogle niveau. Fordi kul, det er bare, det er også en vigtig ressource. Men altså træ, helt klart, træ, altid have træ. Hvis I ikke har træ, og I kan, ja, træ, det er vigtigt. Træ, det er meget, meget vigtigt. Og også altid sørge for, at i jeres hus er I har en stack sten liggende til overs, eller et eller andet. Hvad ved jeg? Altså, det er bare sådan, hvad jeg synes. Jeg prøver bare at give jer gode råd, så I kan selvfølgelig følge dem, eller I kan sådan lade være, ikke? Ja, jeg prøver at ligesom vise jer det fra min gode side, og jeg prøver at vise jer det så godt, som jeg overhovedet kan, fordi jeg er heller ikke den OP'ste i verden til Minecraft, så jeg spiller det kun for sjov. Og hvis der er nogen, der vil have, at jeg virkelig spiller det, bare fordi de næsten vil tvinge mig, så ja, jeg spiller det kun for sjov, og det er der ingen, der kan lave på. Minecraft, det er et spil, som hvis man har lyst til at spille det, så spiller man det. Hvis man ikke har lyst til at spille det, så spiller man det ikke. Så det kan man sådan cirka sådan selv bestemme. Så er det der et par sko her. Der sko der. Så herop. Nu er der bare en hat. Jeg har masser af jern til overskud. Det er dejligt. Men skal jeg lige her. Der er også jern her. Det havde jeg faktisk ikke set. Det er nice. Så. Der er redstone lige der. Det havde jeg faktisk heller ikke engang set. Der er rigtig mange ting, hvis man kigger ordentligt efter i Minecraft, så er der rigtig mange ting, som man tit overser. Så det er sådan lidt synd også, men altså, noget skal man jo overse. Så man må meget gerne skrive i kommentarerne, som jeg allerede har sagt en gang, hvis der er noget, I synes, jeg skal gå om på, eller noget, som der skal gøres anderledes. Så, og I kommer nok også til at regne med, at der kommer en sæson 2. Jeg ved ikke, om der kommer en sæson 3, men der kommer i hvert fald en sæson 2. Det kan jeg allerede godt vide. Og lige her i starten kommer min video nok være på sådan, ja, en halv time, 45 minutter. Men ja, den her video, det var nok også bare sådan mere sådan startvideo. Den kommer nok til at vare sådan den kommer nok til at vare sådan 10 minutter igen eller sådan noget. Så ja. Kom så. Der er en lavaføl, og jeg troede det var diamonds. Jeg skal lige op og hente de der ting, jeg har sat i gang heroppe, eller i værk. Og husk altid i Minecraft, så kigger jeg omkring og se om I kan finde ting, fordi der er faktisk rigtig mange ting, som man bare ikke ser. Og det er sådan lidt synd, synes jeg. Så laver man lige en hat, og I kan selvfølgelig også se, hvordan jeg laver tingene. Og hvis der er nogle ting, I gerne vil se, jeg laver, for eksempel så man viser jer, hvordan man laver, ja, hvordan man måske laver en nederportal eller et eller andet. Så nederportalen, den kommer nok til at ske, men hvis der er noget, I gerne vil have, at jeg ligesom viser, så kan jeg altid skrive det noget i chatten, hvis der er. Så ja. Og lige noget kul. Og mit mål er selvfølgelig ikke at blive ligesom Robin Samsø. Altså, hvis I ikke kender dem, seriøst, helt klart, gå ind og se nogle af deres videoer. Det kan godt være, at jeg lyder som en eller anden nab, de har ansat til at sige, at I skal gå ind og se dem. Men seriøst, jeg mener det. Jeg synes, I skal se dem. Jeg synes, de er rigtig gode, og jeg vil helt klart anbefale dem. Men jeg synes stadig selvfølgelig også, at I skal blive med her være med her på kanalen, men også bare et godt råd. Prøv at tjekke deres kanal ud også, fordi de laver også mange 20 maps, og de har spillet i meget lang tid. Man kan godt se på deres følgere og sådan noget. De har rimelig mange følgere, så ja, de er nok altid til rådighed, eller hvad man siger.
Den vil jeg helt klart anbefale jer, at I går ind og ser. Fordi de er bare, dem, ikke? De er bare dem. Hvis I ikke kender dem, så er de et kærestepar, som der er lige flyttet sammen. Og de udgiver rigtig gode videoer, kan jeg så helt så sige. Så ja, helt klart tjek dem ud, hvis I har lyst. Så ja, det må I selvfølgelig selv om, men jeg synes altid, at jeg synes, I skulle prøve at tjekke dem ud. Den her, den kan vi godt fjerne. Sådan her. Og som sagt, min video bliver nok kun lige på sådan 10-5 minutter mere, fordi i starten, så vil jeg ikke lave dem så lange. Fordi det er sådan lidt, folk skal lige se mine videoer, før altså de ikke ligesom er så lange lige de første gange. Så de ligesom først ser min video og ser, om det er noget, de kan lide, og så kan det være, at de gider at se nogle lange, som ikke ligger ud. Men selvfølgelig også, hvis I bliver adventure maps, kan det godt være, at de kommer helt op på 1,5 time eller sådan noget. Men ja, det gør jeg ikke lige nu, så lige nu er det bare sådan de første 3-4 gange, er det bare, så er det bare den her tid, det foregår på en halv times tid, ikke? Men måske hvis jeg får, altså mit mål er i hvert fald at få omkring 100-500 subscribers, men det kan godt være, at jeg nok ikke får det, men altså, det er heller ikke meningen, at jeg gerne vil have subscribers, det var bare sådan et vedmål, jeg lavede med mig selv. Det som jeg ønsker er, at I ser mine videoer, og I lærer, hvordan at man spiller Minecraft, fordi Minecraft er et rigtig fedt spil, hvis man ved, hvordan man gør det, og hvis man ligesom, hvis man ved, hvordan man gør det, så er det helt klart det spil, jeg vil anbefale. Og hvis jeg aldrig har prøvet Minecraft på før, så igen, jeg anbefaler helt klart Minecraft. Det er et mega fedt spil, man kan spille sammen i det, og man kan få det på iPad'en og på telefonen. Så hvis I ikke har prøvet det, vil jeg helt klart anbefale det, helt klart. Så det er bare til noget jern her. Jeg tror lige, der var diamonds her. En portion diamonds er altid godt. Især hvis der er rigtig mange af dem. Kom så. Men jeg kommer nok heller ikke til mine særlig meget, men en gang imellem kommer jeg til mine. Men selvfølgelig, man skal næsten mine, men jeg kommer ikke til mine særlig meget. Ja, så er det hele til at sige. Det kommer kun lige til at være sådan måske, ja, jeg kommer ikke til mine lige så meget, tror jeg, på samtidig gør, hvis I kender dem, altså. Så, ja, det kommer nok bare til sådan at være standard, sådan lidt af hvert. Så jeg kigger alle gange her igennem. Man skal også lige tjekke, om man har fået det hele med. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, om der er noget her. Så ikke sådan ud. Ja. Er der med her? Ja, her er der noget. Der er faktisk også et før, tror jeg. Nej, der var ikke noget. Men der er noget her. Det har jeg ikke set. Så give me that. Ja, så gør vi lige. Jeg tror ikke, vi går helt op, men i næste episode, som jeg udgiver i morgen. Og jeg kan sige med sammen, der kommer en video hver fredag. Det er 100% sikkert, med mindre at det lige bare ikke passer ind. Men ellers kommer der en video hver fredag, uanset hvad. Ja, vi har været deroppe. Der er helt sikkert masser af ting oppe af, men og der er nok også en hel masse ting, som jeg overser. Men altså, ja. Vi er stadig nede i næste episode, så hvis I ser nogle ting, som jeg overser, så må jeg altid godt lige skrive det ned i chatten. Hvis det var, og så lige sådan, ligesom vise mig, hvad det er, I synes, der er galt. Så var det andet, den henter vi ikke lige nu. Det er rimelig dybt. Ja, men så, nu tror jeg, at det er ved at være farveltid. Men husk altid, det kommer altid en video i morgen. Og jeg stopper ikke bare med at lave videoer. Selvom at der er nogen af jer, der skriver, at jeg skal stoppe med at lave videoer, så stopper jeg ikke, tro mig. Jeg skal nok blive ved. Så ja, jeg tror, jeg bygger lige et lille hus hernede. Så har vi lige et lille sted her. Så tager jeg lige torchen her. Og så sætter jeg den her. Så kan vi lige sætte denne her herover, og så denne her, den.
Og så kan vi lige få lavet noget af det her ordentligt noget. Sådan der. Og så bagefter kan vi lige brænde noget kød. Men ja, som sagt, jeg vil sige rigtig mange tak for at I så med. Og ja, tak. Vi ses på fredag. Hej hej. Dette er en test.